ham manden fra spillet. Nå, men banen er lige begyndt. Yay. Han provokerer mig. Ja, han skal dræbes. Yay! Vi er det første, der har dræbt nogen på denne bane. I denne runde. Yay! Let's go. Alle skal dræbes. Nå, lad os gå lidt rundt og kigge, om der er nogle zombier, vi kan æde. Nå. Optager YouTube, sagde jeg. Optager YouTube. Let's go. Lad os gå rundt og se på, hvad der sker. Jeg ved, hvad vennerne laver. Let's go. Let us go. Yep, jeg er lige sat under jorden. Ej, sådan en ice touch er rigtig lækker. Jeg har endnu ikke selv fået den upload, så jeg tror, den er god, fordi så skal med is og sådan. Is. Han bliver stoppet med is og sådan. Nå. Men ja, ikke mere snart spille, men lad os spille. Gud, hvor de er. Der kommer toget, det gamle tog. Der er der nogle zombier. Jeg kan vide, jeg kan sætte noget slim efter dem. Det er jo lidt. Jeg prøver lige. Måske. Nej, eller nej. Jeg vil ikke prøve. For jeg ved, jeg kan. Jeg ved, om de er der. Og det er det svære zombier, som ser ud til at føre. Nej, der var ikke flere zombier til mig. Midi! Mig for Midi. Jeg er jo at dø. Nej, han dræbte mig. Håber jeg bliver genoplevet, men det gør jeg nok ikke. Så derfor bliver jeg en pitcher. Nu kan vi jo tage rigtig også en pitcher. Men lad os spille det. Så lad os lige se, hvad den kan. Skyde med, og den har sådan tidligere, som kan slå. Så man skruer ned og vifte. Og lad os se, om vi skubber de der to. Men de dræber. Nej, de dræbte os. Det kan vi selvfølgelig ikke lide. Vel, nej. Yay, vi vil genoplære. Tak, siger vi til den person. Kan vi dræbe den der? Ja, vi vil være til at dræbe den. Nå, lad os bare lige gøre. Og se, om der er nogle zombier der. Sunflower. Yay, vi skulle lige bare ham der. Og vi løber efter ham. Må vi skyde? Putter, vi spørger ikke, men det er en af vores venner. Et ham. Så lidt. Vi er lige genoplevet en. Jep, vi har. Så hopper jeg ned. Jeg tror, der var nogle zombier der. Jeg mangler medicin. Stod jeg. Til Dr. Chester, som giver zombierne medicin. Med sådan en venstre. Sjov. Venstre. Men let's go. Nu er det boss, der spiller jeg. Jamen, det er så... Så kan jeg lære det. Der er en zombie. Kan vi vide, om vi rammer ham? Eller noget? Ej, han dræbte os. Det kom nok ærgerligt der, men... Jeg kunne gøre noget mod ham. Nå, men vi venter lige. Ja, jeg tror, vi bliver genoplevet.
prøver vi at skyde, eller også er jeg vand, men jeg ved ikke rigtigt.